Long. Long. Hey, hvor var det egentlig, du skulle hen? Jamen, jeg skulle til Aalborg til Ammersundvej. Ups. Det er altså kørt den forkerte vej. Plaffer! Hej. Hvad så da? Ja, moin. Moin da. Hvor skal I hen? Parken. Okay, man. Vi skal ned og knippe nogle øller, da. Okay, man. Det var den nød, de skal. Skal I da det, da? Så lad os da komme dernede. Long. Det er fluffy. Det er fluffy. Må vi se? Sej. Siger du, at den er meget se den i flot, da? øjnene. Den er da ulækker. Den er da meget flot. Ved du hvad, du? Jeg har engang haft sådan en ælling nede i sådan en bogle der. Øj, det var tider da. Ja, det var fint, da. Det var bare flot. Hvad? Er det ikke den forkerte vej, det her? Nej da. Skal der til Aalborg? Er du sikker på, at du er herfra? Vi skal da til Aalborg. Kommer der fra Jamaica? Vi skal da til Aalborg, da. Hvad er det for Jamen noget? altså, så skal vi jo snart af. Nej vel? Nej. Tag vi med til. Jeg har bare hygget mig så meget med jer fire. Hvor skal du hen? Jeg skal til Aalborg. Skal vi have lidt af den her der? Hjem. Nogen der skal have noget. Nej, tak. Nej. Er I sikker? Vi skulle hårde sager. Det var dejligt. Ja, du skulle have en val derude. Ja. Hvor der er valer. Er der valer? Ja, kig derud. Kig ud. Min onkel var Der er vej. Vi skal der vej nu. Så kører vi da den vej der. Min onkel var faktisk... Hey, så er det der. Ved du, hvor vi har? Åh, for satan. Hvad skal vi nu? Nå.